Jeg hedder Christina Lund. Jeg er kvalitetschef og Custom Care Manager hos ServiceU. I ServiceU handler det om, at man skal være stolt af sit arbejde, og det bliver man ved at blive udlært hos os. Vi har et Ucademy. Ucademy hos os i ServiceU er et online-kursus, som man tager som medarbejder. Man kan faktisk ikke komme ud og rigtig arbejde hos vores kunder, før man har været igennem det her kursus, hvor man får et diplom. Vi er meget stolte af det. Men forskellen hos ServiceU er i virkeligheden, hvor omhyggelig man er i sit arbejde. Man har jo i rengøringsbranchen og hos os i ServiceU det, der hedder en overfladerengøring og en grundig rengøring. Det handler om ensartet rengøring, helt klare rutiner og procedurer. Det handler om en solid sans for detaljen, som sørger for, at alt er rent. Og man må rigtig gerne gå det ekstra skridt hos os for at sikre kvalitet. Rutinen ligger dels i oplæringen af medarbejdere, og at man som firma i ServiceU kan se de udsatte hjørner. Det er sådan noget som paneler, det er hjørner, gulve, hvor der ligger ledninger under borde og sådan nogle ting. Og man er nødt til at vise medarbejderen de her udsatte hjørner. I ServiceU har vi derfor en rigtig god og solid kommunikation med vores kunder omkring de udfordringer, de har. ServiceU står jo som sagt for service til dig. I ServiceU handler det for os om kvalitet, responstid, fleksibilitet og kommunikation. Det at lytte til kunden og agere hurtigt, det er super vigtigt for os. Vi i ServiceU kan alt som udgangspunkt. Kan vi ikke, så sørger vi for at finde nogle leverandører eller nogle samarbejdspartnere, som kan deres kram. Hvis I ikke vil have bekymringer med jeres rengøring, eller skal bruge en masse tid på det, så skal I vælge ServiceU.